Hvad så derfor? Går vi lige ud i solen, fordi det er super lækkert her. Så i dag skal vi ud og lave den første video med mikrofon. Første motovlog. Men vi starter med at hoppe ned i bilen dernede. Og så kører vi over og henter motorben. Hvad så? Så kom vi ned i bilen. Så går turen ud for at hente motorben, så vi kan komme ud og trille lidt. Men jeg er åbenbart blevet uvenner med en fugl, så hele bilen er overskidt. Jeg ved ikke, om I kan se oppe i forruden. Der, der, der. Flere steder. Så triller sgu lige igennem en bilvask på vejen. Det synes jeg, den fortjener. Nu er det også ved at blive godt vejr, så det er okay. Så kommer vi til vaske her. Så udnytter vi bare lige tiden, mens vi venter her på at snakke lidt om, hvorfor vi har valgt, og hvorfor jeg har valgt at lave en motovlog, så I kan følge lidt med i mit liv, og i primært mit liv på ryggen af sådan en motorcykel, eller flere forskellige motorcykler faktisk. Og den primære grund til, at jeg har valgt, det er egentlig fordi, at jeg har siddet og kigget på nogle af de der This Is Why We Ride videoer og blev helt forelsket i det der cinematic look, som det har, og den følelse, man får i kroppen, når man kører motorcykel eller er motorcyklist. Den følelse, man så får i kroppen, når man ser sådan en video, det der med, at lige meget hvad man laver, så har man næsten lyst til at bare smide alt, hvad man har i hænderne for at komme ud og køre. Det er følelsen af at køre motorcykel. Og så kunne jeg egentlig godt tænke mig at lave sådan en video selv, som viser, hvordan jeg føler, det er at køre motorcykel. Hvordan stemningen er, hvilke følelser man får i kroppen, oplevelser, alle de forskellige indtryk, man får, når man kører motorcykel i Danmark. Så jeg har planer om at lave sådan en This Is Why We Ride i en Danmark-version, hvor vi ligesom ser, hvordan det er at køre motorcykel i Danmark, og så vil jeg fokusere rigtig meget på at prøve at få følelsen frem af at køre motorcykel i Danmark. Både fra den lidt mere sådan erfarne, stille og rolige kører, og til den lidt mere sådan unge teenage-dreng, der er ude og give den lidt for meget gas en gang imellem. Men egentlig giver den der blandede indtryk af, hvordan det er at køre motorcykel. Og det tror jeg egentlig at det, jeg vil fokusere primært på, og så vil jeg sideløbende komme med sådan nogle motovlog-updates, hvor I kan følge lidt med i, hvordan mit liv er, specielt under optagelserne af den her video, jeg er i gang med at lave. Jeg håber egentlig bare, at I vil følge med. Subscribe til min kanal, hvis I tænker, det er noget, der kunne være sjovt at følge med i. Jeg lover, at det nok skal blive spændende, og der vil da helt sikkert komme nogle forskellige klip, som giver nogle indtryk på forskellige måder. Helt sikkert både positivt og også så I kan se, hvor farligt det kan være at køre motorcykel, fordi det er sgu ikke altid det er en dans på roser. Men nu kommer vi ind i vaskehallen, og den begynder at larme lige om lidt, så jeg tænker, at jeg smutter herfra, og så ses vi, når vi er på ryggen af motoren. Ha' det! Ja, så er vi klar til at køre. Jeg fik lige et opkald fra Ronny, så vi kører lige ud og mødes med ham. Så kører vi op og vasker cyklerne. Så nu går turen egentlig bare mod Ronny. Og ja, vi skal som sagt ud og lege lidt. Vi skal køre en lille smule på hjul. Selvfølgelig gør vi det kun steder, hvor der ikke er nogen andre mennesker. Ikke på Villavej, som jeg lige kom til at gøre. Det gør vi ikke. Det er altså en udskreven regel, som faktisk ikke er udskreven. Det er en regel. Det må vi hellere lade være med. Jeg ved faktisk ikke, hvad det giver bøde at køre på baghjul. Jeg ved sgu ikke, hvad bøden er i Danmark. Hvis der er nogen, der ved det, så må I gerne lige smide i en kommentar.
faktisk en smule koldt i dag, kan jeg godt mærke nu. Det er cirka 6 grader. Jeg skulle egentlig ned og tanke. Jeg tror vi kører ned og tanke. Ham manden i bilen til højre for mig, han sidder bare og tænker, hvorfor fuck snakker han med sig selv. Det bliver sådan en mærkelig en. Hvor er det koldt, mand. Jeg fryser allerede. Jeg har kørt i hvad? 8 minutter, og det er fucking koldt. Så fik jeg skiftet en lidt varmere tøj, så går turen ud for at mødes med de to kammerater, der kører cross. Så skal vi ud og se, hvad de har at byde på, hvad det er for nogle maskiner, de lægger og leger med. Se om vi kan lære et par ting eller to. Jeg ved, at de er dygtige til at køre begge to. Lad os komme afsted. Det kan kun gå for langsomt. Vi blev lige splittet fra hinanden, og så valgte de at køre hjem med deres. Nu er det bare mig på tur igen.
alene, ude at lege. Bare finde et sted, vi kan ligge og lege ordentligt. Jeg synes stadig ikke, jeg har fundet noget særligt godt sted. Så hvis der er nogen, der kender et godt sted i Danmark, Københavnsområdet, hvor man kan køre på en stor parkeringsplads af en eller anden art, uden at være til gene for folk, så må I meget gerne lige smide mig enten en besked, eller så en kommentar til videoen. Specielt hvis der er nogen, der kender et sted, hvor folk mødes og ligger og laver lidt stunt ride, så man kan lære at køre sådan, som man ikke må køre. Jeg laver lige et kort klip for over dag, første motovlog. Det har været sindssygt fedt at have med i dag. Jeg var ude, trille med Ronny, jeg fik tanket, fik vasket cykel, fik kørt med de to kammerater på crosser, super fedt også at opleve. Alt i alt har det bare været en super fed dag. Jeg fik vasket min bil, der var blevet overskilt af den der lortfugl. Nu vil jeg bare lige runde af med at vise jer grunden til, at jeg står heroppe. Vision, det mest sindssyge vejr, vi har i Danmark. Jeg har kørt rundt i dag. For 3 dage siden var det 17 grader. I dag var det 6 grader. Og nu havler det. Mens der er den vildeste solnedgang, jeg har set i mit liv. Fuldstændig lysrødt. Og det havler helt vildt. There's a limit to your love. Your love, your love, your love. There's a limit to your care. Tak fordi I fulgte med. Jeg er totalt god. Tak fordi I fulgte med i dag. Jeg håber, I vil filme en anden gang. Subscribe til min kanal. Så snakkes vi ved.